Hej. Denne afspænding er til dig, der har brug for lige at komme lidt ned i kroppen. Hvis du mærker, at sindet og det omkring dig, tankerne, tager for meget over, og du har brug for en lille pusterum i hverdagen. Den kan også være velegnet, hvis du har svært ved at finde ro for natten. Svært ved at falde i søvn. Jeg anbefaler dig, at du starter med at lægge dig godt til rette, så du ligesom kan mærke den gode støtte fra underlaget. Så mærk, når du ligesom er landet på underlaget, på en yogamåtte, måske på en sofa, men i nogenlunde stabil underlag. Så mærk kontakten til underlaget under dig. Fokuser på kroppens stilling. Hvordan er det lige, jeg mærker, at jeg ligger her? Mærk, du virkelig kommer ned i sanserne. Luk øjnene. Og tag nogle dybe og rolige åndedrag. Også for på den måde og nemmere at komme ind i kroppen og give slip på tankemøller. Forestil dig, at du afspænder din tankemuskel, dine muskler i øvrigt på hver eneste lange og rolige udånding. Fortsæt med at mærke, at du trækker vejret dybt og roligt. Og mærk så dine fødder ned imod underlaget. Lad den glide tungt ned i underlaget. Mærk dine fodled give slip. Mærk også dine underben, afspænd underben. Mærk dine knæ, giv slip i knæene. Mærk dine lår. Giv godt slip i lårene. Mærk tyngden i dine lår. Så fornem kontakten til underlaget fra dine fødder, og dine ben, bagsiden af dine ben. Og giv slip. Mærk støtten fra underlaget. Mærk så igen dit åndedræt. Og læg mærke til, hver gang bevidstheden vandrer med tanker, følelser, kropsfornemmelser, at du blidt kan bringe opmærksomheden tilbage til der, hvor du er lige nu, i gang med at lave den her afspænding. Fortsæt så at mærke bagdelen, glid ned i underlaget. Giv godt slip i ballerne, ballemuskler, sædeknuder. Giv godt slip i begge dine hofter. Prøv at mærke tyngden i dine hofter lige nu. Giv så slip i bækkenet, bækkenbunden, underlivet, hele underlivet, maven. Mærk maven, sådan giv lidt slip, bliv blød. Og giv slip i hele underkroppen, mærk underkroppen, giv slip. Slap af i din underkrop. Lad opmærksomheden glide videre til din lænd. Giv godt slip hen over lændeområdet og dybt ind i lænden. Mærk, om du kan give slip omkring korsbenet og halebenet. Giv slip videre op igennem din rygsøjle. Mærk rygvirvlerne. Slippe en for en. Giv slip fra rygsøjlen og videre ud i din ryg. Lad ryggen glide tungt og afspændt ned i underlaget. Mærk, om du kan slappe godt af her. Og mærk hele tiden din vejrtrækning være med dig. Stille og rolig åndedræt. Åndedrættet glider dybt ind i kroppen. Åbner og afspænder. Og flytter dit fokus fra dine tanker ned, netop til at mærke din krop. Mærk, hvordan skulderbladene synker ned i underlaget, nærmest smelter ned i underlaget sammen med dine skuldre. Glid op på forsiden og mærk maven, mærk dit mellemgulv, være eller blive blødt. Giv godt slip dybt ind i mellemgulvet, mærk en rolig vejrtrækning i dit mellemgulv.
Giv slip ind i din brystkasse. Mærk en rolig vejrtrækning i hele brystkassen lige nu. Mærk, hvordan brystkassen hæver og sænker sig på din ind- og udånding. Og giv slip dybt ind i kroppen, derinde hvor organerne befinder sig. Mærk, du afspænder. Og brug også igen din vejrtrækning. Her hele tiden være den bevidste vejrtrækning med dig. Giv godt slip på hver eneste lange udånding. Send fokus videre til dine skuldre. Mærk igen skuldrene, så giv lidt slip ud imod dine overarme. Og videre ned omkring dine albuer, dine underarme, dine hænder og fingre. Giv godt slip i armen og lad den hvile tungt og afspændt i underlaget. Bare tillad dig selv at give slip ind i nuet. Lad opmærksomheden vandre op igennem dine arme op til skuldrene, til nakken, til halsen. Giv godt slip i nakkeområdet, i halsen. Mærk nakkehulningen og mærk halsen blive blød. Træk vejret gennem halsen, eller mærk du trækker vejret gennem halsen. Mærk dit åndedræt glider fra næseborene og videre ind i kroppen og ud af næseborene igen. Mærk så hovedet, der hviler tungt i underlaget. Giv godt slip i hele baghovedet, i baghovedets muskler. Mærk, du giver slip dybt ind i dit hoved, ind i dit kranie. Giv slip ind i toppen af hovedet. Mærk, du kan afspænde musklerne i hovedbunden. Glid videre ned over ansigtet og mærk panden. Prøv at mærke, du kan glatte panden ud med din opmærksomhed. Vær opmærksom på, at musklerne bag panden giver slip. Giv slip omkring dine øjne og lad øjnene hvile tungt og afspændt i dine øjenhuler. Giv slip mellem øjnene, ned over næsen og ind bagved næsen. Der hvor musklerne fornemmes sidder. Giv slip videre ud over kinderne ind bag kindbenene. Giv slip i kæbemusklerne. Afspænd dine kæbemuskler. Og mærk så hele mundhulen. Giv lidt slip i kæberne i overmund og undermund. Prøv at lade kæben i undermunden så lige synke lidt ned. Samtidig med at du også giver lidt slip i hagen. Og lad ganen være blød og afspændt. Tungen være blød og afspændt og hvile i undermunden. Giv slip helt ned i svælget. Mærk hele ansigtet være blødt, afspændt. Måske kan du mærke den her sådan en venlighed, du sender ind til kroppen, til sindet. Og prøv at udbrede din opmærksomhed til at omfatte hele kroppen. Og mærk den her indre tilstand. Glid ind og mærk den lidt endnu. Og bare vær med den her indre tilstand. Vær med nuet via din vejrtrækning. Mærk, hvordan vejrtrækningen sender frisk ilt ud til alle celler i kroppen og afspænder og beroliger din krop og dit sind. Du skal nu til at glide ud af afspændingen, selve øvelsen her, men for at bevare den her afspændte tilstand i kroppen, så lige mærk den, inden du begynder at vække dig selv og glide op til overfladen igen. Mærk tilstanden i kroppen, den her gode balance, du har fået i kroppen. Og bare vær med det hele. Og begynd så at mærke underlaget under dig igen. Udvid opmærksomheden til det rum, du er i. Mærk lydene og kroppen, lydene omkring dig. Og begynd stille og roligt sådan at bevæge dig mere og mere op imod overfladen. Og begynd at bevæge dig sådan rent fysisk. Fingrene, tæerne. Måske har du brug for at strække dig blidt for lige at vække kroppen her. Og
det sidste du gør, det er at åbne øjnene og blive opmærksom på rummet omkring dig. Og bare lige give dig god tid til at komme op fra det sted, du har ligget og slappet af, og til at begive dig ud i din hverdag igen. Tak fordi jeg måtte give dig den her afspænding. Ha' en rigtig god dag.